Tidlig morgenvideo. Eller formiddags, tidlig formiddagsvideo. De havde det været tidlig tid, så der ikke været så meget trafik og herinde i hovedstaden. Men prøv lige at være opmærksom, når man lægger noget op på TV2-nyhederne. Hvordan folk de reagerer, når det handler om, om noget, som rent faktisk kontrollerer dem og muligvis slår dem ihjel, som myrder dem. Det er sjovt, den der tendens, de har. Det har ikke noget med det at gøre. Undskyld, hvis det ikke er noget med det at gøre, var det muligvis noget, du kunne lære noget af. Men det gør folk, ikke? Straks så har det den der forsvarsting. Og den er generelt. Men heldigvis, så er der jo mange af jer, som er opmærksom og bevidst, som ved alle de her ting med de forskellige, hvordan vores vejr er, og med smartphones, cellphones, wifi, og alt den slags mobilmaster derude, etc. Og jeg tror snart, vi er ved at nå en tid, hvor det bliver muligt. Hvor det bliver muligt at få bremset noget af det her. Og sige, jamen, vi vil gerne være mennesker. Vi har ikke lyst til at blive cyborgs. Og det er der jo nok en del af os, der kæmper for. Så derfor så når man, eller lad mig sige det på en anden måde, give den gas på TV2 Nyhederne, Danmarks Radio, whatever, der på Facebooken, simpelthen bare skub løs så mange af jer, som I kan, indtil I bliver vippet ud eller på anden måde, og så er det jo bare det. Når man ikke kan det længere. Og det er jo ærgerligt med den ytringsfrihed. Jamen, det er ikke det omhandler, ikke? Der skal være en bestemt kasse. Ja. Skal det være godt og blandet? Nå. Men det var bare en lille hurtig morgenvideo omkring det her med TV2-nyhederne, når man smækker noget op. Så til alle sammen derude, en rigtig god dag. Gør noget kreativt. Tør for noget positiv energi. Vær kærlig. Sidst, men ikke mindst, pas på dig. Hej.